interessen for Kai Bojesens træfigurer er så stor, at produktionen for længst er flyttet til Asien. Undtagen den ikoniske abe, som stadig bliver drejet på Brødrene Kryers trædrejeri i Værløse. Og der er du lige nu, Jakob Frische. Hvad laver I ude hos jer? Ja, som vi kan se, så sidder aben jo på min skulder lige nu, og det gør den, fordi at jeg har bevæget mig ind i abeværkstedet her hos Brødrene Kryer. Det er her, man producerer den her abe og står med det dilemma, eksempelvis at man skal have sådan en hofteskål til at passe på, på et ben. Og der skal jo skæres lidt, og det er som Thomas han lige nu er i gang med herovre ved maskinsnikkeriet. Han skærer simpelthen abehofter til. Han har været i virksomheden i omkring 12 år nu, og der er jo selvfølgelig løbet en hel del af den her slags aber igennem din produktion. Thomas, hvad er det afgørende for at konstruere en god abe? Jamen det er, at al skæringer og boringer efterfølgende drejningen passer så godt som muligt. Sådan så når du sætter arme og ben og hoved på, at det hele ikke sidder sådan fuldstændig skævt. Så det er afgørende, at det hele passer sammen i sidste ende. Dybest set præcisionsarbejde? Ja, det er det. Og vi bevæger os lidt dybere ind i abeværkstedet, for herovre bag mig, der har jeg en masse løsdele til konstruktion af aber. Og foran det her nærmeste tv-køkken-lignende opstilling af abedele, der står femte generation i Kryer-familien. Det er dig, Jonas Kryer. Ja. Fortæl mig lige, hvordan er det at arbejde med sådan et design-ikon for en virksomhed som jer? Det er noget, der gør os rigtig glade og stolte. Det er noget, som vi som dansk virksomhed er stolte af at kunne producere et dansk design-ikon. Umiddelbart, når man kigger på aben, så tænker man, at det skulle da være relativt lige til at få flækket sådan nogle trædele sammen. Men helt så simpelt er det ikke. Nej, ikke helt så simpelt. Den består af over 30 forskellige dele. Træ er et materiale, som kan være svært at arbejde i. Det giver sig, og det kan splindre osv. Det er et præcisionsarbejde, hvor der er mange ting, der skal op i en højere enhed, og mange ting, der går galt. Så det er ikke lige til. Den ser enkel ud, men så enkelt er det ikke. Og hvad er det for nogle dele, vi eksempelvis har her? Jamen her der har vi mange forskellige dele. Man kan sige, at de her dele bliver sammensat til det, som bliver den karakteristiske mund på aben. Det er to dele som her. Den bliver sat fast med sådan en lille skjult pind her. Herover ligger der øjnene, som bliver sat i. Nu skar Thomas før smien til hoften. Nu har vi snydt lidt. Den har fået lidt kærlighed, er blevet pudset og fået noget olie og så videre. Og så bliver den her benet her bliver skruet på. Så langsomt bliver aben sådan set, hvad skal man sige, sammensat og kommer til live. Så det er ikke noget, der bare kommer ud af en maskine som et Det er ikke bare en pølsefabrik, nej. Og pølsefabrikker, det er heller ikke det, man er interesseret i ude i den store verden, fordi du, Magnus Jørgensen, du repræsenterer jo kan man sige, firmaet bag at få solgt denne her type abe. Hvordan kan det være, at sådan et simpelt stykke træværk, er det noget, der kan interessere folk ude i den ganske verden? Altså, man kan sige, at jeg tror, noget af det fascinerende ved den, det er, at den repræsenterer noget sådan inkarneret skandinavisk. Og det formår den altså at gøre i sin formgivning, selvom den faktisk bruger eksotiske træsorter. Og det er jo lidt morsomt, at Kai Bojesen var så fantastisk glad for teak og limbetræ, som i princippet er en eksotisk træsort. Og alligevel formået, kan man sige, at lave et formsprog og en figur, som blev meget skandinavisk og ja, ikke mindst meget dansk. Ikke? Og nu har I så flyttet, kan vi sige, de fleste af produktionen af Kai Bojesens træfigurer til Asien. Hvordan kan det være, at aben stadig bliver lavet her under danske himmelstrøg? Altså man kan sige, aben den repræsenterer jo kerneproduktet i Kai Bojesens kollektion. Og det er sådan noget, som har vist sig over tid. Det er først, når man ved efter mange år, hvad der virkelig er kernen i en mærkevare. Ikke? Og den her abe, den er så vigtig for vores mærkevare, kan du sige, og for Kai Bojesens eftermæle, at man kan ikke rigtig tage de chancer, som man kan på andre produkter. Grunden til, at andre produkter er mindre chancebetonede, det er, at de er mindre komplekse at lave simpelthen. Jeg ved ikke, nu har I snakket med Jonas og sådan noget der. Den består jo af fantastisk mange dele. Og selvom man tænker, det ser ikke så svært ud, når den er færdig, så er det måske netop det, der er en del af elegancen og letheden i det, at et ekstremt kompliceret produkt kommer til at se meget enkelt ud. Det er meget svært at få den gentagelsesnøjagtighed, altså nogle steder. Fordi, jeg ved ikke, ret beset nu, når I går rundt og kigger her, så ligger hemmeligheden jo, altså den ligger i medarbejderne sådan set, og dem, der skal lave det. Ikke? Og den næste hemmelighed ligger i skraldespanden. Fordi alt det, der ikke kommer ned i skraldespanden, det er det, der ender ude hos kunderne.
Og hvis ikke man har evnen til, og det er svært at finde altså på verdensplan, evnen til at lave ting korrekt og gentage det, så kan man ikke lave en app. På den anden side, hvis man ikke har evnen til heller at have en kvalitetskontrol, som siger, at den er ikke god nok, og netop putte den i skraldespanden i stedet for ud til kunderne, så har man heller ikke evnerne. Og det er svært at finde, ret beset, meget svært at finde. Så høj kvalitet og forsyningssikkerhed, det er det, der holder aben hjemme i Danmark. Det er tid til nyheder, så ups, en abe mindre blev det næsten det til, fest, men den er reddet. Tak for nu her fra værkstedet. Lad mig være hurtig. Det er god kvalitet, det kan sagtens holde til at falde på gulvet. Ja, nu er klokken holdt op, den er et godt stykke over 9, så vi skynder os med nyhederne.